Jeg har haft en rigtig god oplevelse med Safra Gedung. Det er en meget ydmygende følelse at stå og kigge ud over noget, som ser ud, som om det er så langt væk. Og så samtidig er det så stort. Så føler man sig bare som en lille prik. Der kunne man have været der, hvor unnudabullugo, men jeg har taget Louise, jeg har tænkt.